Kom så, Christian. Skal vi have en ordentlig stilling her? Luk af, Christian! Jeg kan ikke kæmpe med ham for. Kom nu, Christian! Hold fat ind, Mads! Jeg har klippet at zoome ind. Hvad er hundre, Christian? Sådan, det er shot. Shot. Shot safe. Match. Det er godt, André. Det er godt, Christian. Nå, det var en gang tæt på. Afstand, Christian, afstand. Endnu på fat, Andreas. Ud igen. Åh, ja. Skal bare lige have luft der. Kom så, Andreas. Godt, Christian. Ja. Shots. Om den hele op under armen på. Kom så, Christian. Ja. Det er hårdt på armen. Ja. Bare sådan holdt dem sådan herinde. Der er kun gået 1,5 minutter. Altså. Hej, Sven! Værsgo! Kom nu, Andreas!